Veninderne Janne og Ida fik brystkræft helt ind på livet, da Janne for 9 år siden blev ramt af den almindeligste kræftform blandt kvinder i Danmark. Og fortrolighed med sine veninder og sin familie har været alfa og omega for Janne gennem hendes sygdomsforløb. Det har betydet alt, fordi der er ikke nogen, der har vendt ryggen til. Der er ikke nogen, der har været i tvivl om, hvordan de skulle snakke til mig. Fordi jeg har været åben over for dem alle sammen. Jeg har ringet til familie, jeg har ringet til venner. Så de var ikke i tvivl om, at de skulle bare stille spørgsmål til mig, og jeg skulle nok svare på det. Når hun er åben omkring det, så har man heller ikke svært ved at stille spørgsmål og ligesom gå i dybden med nogle ting, fordi hun melder ud med sit kropssprog og med hele hendes holdning til tingene, at spørg mig, fordi jeg vil gerne svare, jeg vil gerne melde ud, hvordan jeg har det. 66% af danskerne kender en mor, datter, veninde eller kollega, der har haft brystkræft. Alligevel er vi for dårlige til at tale sammen om sygdommen, viser en undersøgelse, som YouGov har lavet for hudplejebrandet Derma, der producerer allergi- og svanemærket hudplejeprodukter. Mere end halvdelen af dem, der har været tæt på brystkræft, taler sjældent eller slet ikke om sygdommen. Selv når brystkræft rammer i nærmeste familie, er der stadigvæk 42%, der ikke taler om det. Vi ved, at danskerne er rigtig gode til at støtte op i kampen mod brystkræft. Men vi skal også være bedre til at tale sammen. Og undersøgelsen viser, at selv når det rammer i den allernærmeste familie, så er vi faktisk ikke særlig gode til at dele det med de pårørende. Og ved at sætte fokus på den her undersøgelse, vil vi gerne opfordre til at være med til at hjælpe til, at danskerne taler mere om brystkræft i fremtiden. Og ifølge psykiateren Henrik D. Poulsen er det en rigtig god idé at tale ærligt med hinanden. Det kan nemlig være med til at lette sygdomsforløbet og gøre det nemmere for den syge og de pårørende. Som psykiater der vil jeg jo sige, at det er meget vigtigt med samtale. Man skal ikke have nogle emner, som man ikke tør tale om. På den anden side skal man heller ikke træde rundt i kræftsygdommen hele tiden. Man skal bevare sin hverdag og gøre nogle helt almindelige ting, men en gang imellem tage sig tid til at spørge den kræftramte, fortæl mig lidt om, hvordan du har det. Støtte, og så allersidst bevare håbet. For Janne er der ingen tvivl om, at forløbet med brystkræft og de mange behandlinger gik nemmere, fordi hun kunne tale med sin familie og venner. Jeg vil råde folk til, at de får snakket. Både med familie og venner, og give dem lov til, at familien kan græde, og man kan græde sammen, og man kan snakke om, og være åben, og så simpelthen lukke folk ind. Altså selvfølgelig er folk ked af det, og man skal sidde og være ked af det sammen.